Altså, der har for nylig været COP23-møde i Bonn. 23. Det er ikke COP1 eller COP2. Det er COP23. Skal vi komme i gang her? I tænker, nå, det er da lidt langsomt. Ja, det skal jeg da lige love for. Og udkommet af det møde, resolutionen, man kunne blive enige om, det var, der er et meget stort klimaproblem, hvor jeg foreslår, at vi mødes til næste år og taler om det. Jamen, det går jo ikke. Det svarer jo til, hvis jeg var formand i Almenningsforeningen og konstaterede og indkaldt til møde, konstaterede, at der er et kæmpe hul op i taget, så siger, ved I hvad? Jeg har konstateret, at der er et gigantisk hul i vores tag. Må jeg foreslå, at vi mødes til næste år og går op og kigger på det?